med hjørnesparket. God bevægelse i feltet der. Og scorer igen! Og endnu en gang er det Nikolaj Jørgensen, der efter en fodboldsituation fordobler scoringen. Der er spillet 11 minutter, og det ligner et meget mål i det her. Ja, men vi kan bruge sætningerne for det første mål her, ikke? Allan Kuhn og Kent Nielsen. Det må jo være drønærvelige, når de ser til København score på to standardsituationer. De skal have stor ros, det er et godt indlæg og enorm bevægelse. Alle de farlige positioner bliver besat af de fem spillere, der er i feltet for FC København. Og vi kan se, at han slider sig lige fri. Nikolaj Jørgensen, der er stort set ikke spiller omkring ham. Jeg ved ikke, om det er Lasse Nielsens markering i den her situation. Han står der på flade fødder og kigger. Ja, for pokker to standardsituationer nede 0-2. Det har du ikke brug for i parken. Til FC København scorer på to standardsituationer. De skal have stor ro i det. Den endnu her, der var der ikke helt tætte markeringer derinde, og så hjørnespark over i modsatte side. FCK-fansens hjerte, men netop den her fra Claudemir. Kan stadig gå mod bag af sig dolpe.